Jeg? Ja, det er dit. Jamen, slag nu her. Det er en rigtig sov. Det er over. I tre rigtig sov, Annemar. Ja? Ja, jo. Er det længe? Ja, det er lækker. Hej. Lidt når det kan, hvor det satte sig ind med. Det er min der bort job, Neymar. Det er så bange. Åh. Det er ikke nu. Ja? Nej. Ja. Lidt så svipe. Nej, meneer, ja, men. Flooi op mijn kin. Nej, meneer, de. Goud.